Nu, vær så sammen og velkommen til den her video. I dag er jeg sammen med min kusine. Vil du med? Ja. Okay, vi skal lave en gymnastik-challenge, og taberen skal spise en tiske ren ketchup. Ja, og det kan vi begge. Vi kan alle tre lide ren ketchup, så lad os bare gå i gang. Okay, jeg starter med at sige, hvad vi skal lave. Ja. Okay, vi skal lave vi skal lave 5 armbøjninger, og den der gør det først, vinder. Okay? Men nej, vi må gøre det, vi må ikke gøre det nu, vi må gøre det nu. 3, 2, 1, nu. 1, 2, 3, 4, 5. Yes, jeg er først. Nej. 1-0 til mig. Ej, du skal altså ikke bestemme igen. Det er 1-0 til mig, og nu er det dig, der skal sige noget. Okay, jeg siger, vi skal lave planken. Okay, og hvor mange sekunder? 10. Okay, den der gør det først. 1. Nej, 20, fordi... Nej, vi ser, hvem der kan gøre det længst tid. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ej, Livia snyder mega meget. 16, 17, 18, 19, 20. Yes! Jeg var sådan. Hvor mange gange kæft. Okay. Hvem vandt den her? Hvad? Det gjorde Livia. Ja. Livia vandt den, og nu der er 1-0. Hvad skal vi lave nu? Det her det er skihop. Ej, du stop nu. Du kan... Vi skal lave uden længder. Hvad? Vi skal lave uden Okay, længder. den kan gøre det længst ud. Jeg starter. Okay. Nej, jeg starter. Okay. Nej, vi står sådan her på række. Nej, vi ser bare, hvem der kan gøre det længst ud. Du starter. Nej, vi står sådan her. Ej, det er altså ikke sjovt, det der. Jeg er sådan et eller andet som armbøjninger, eller værmøller, eller sådan noget. Værmøller. Okay, jeg kan lige øve. Nej, kom. Jeg laver lige Okay, værmøller. du starter, Villa. Koppe der Fordi du kan. værmøller. Okay, du starter, Villa. Og så kommer Okay, jeg. okay, så er det mig. Og så lave værmøller, hvis I vil. Okay, du gjorde det dårligst. Ej! Nu Så er der også to, der skal konkurrere. Den der bedste værmøller. Også to, Villa. Jeg kan ikke lave værmøller. Men det kan jeg heller ikke. Jeg kan godt. Hvem vil se? Nej, det er også mig. Villa, der konkurrerer. Jeg kan ikke. Okay, så går jeg lidt. 2-1-0. Og det er... Okay. Nu må jeg altså lige vise, hvordan man gør, Villa. Og Morgan Okay, vi ser, hvad du gør det bedst. Ej, I skal lige vente. Lige at se. Jeg skal lige se, hvordan man gør. Hun snød fucking meget. Okay, hvad er jeg? Det er flot, det der. Du skal have den mere strækt. Okay. Nå, videre. Ej, jeg er ikke særlig god. Ja. Nu skal... Morgan, hvor er min iPad henne? Og vi spiller altså bare til 3. Og så 1-1. Hvor er min iPad? Og nu er det mig, der skal... Det ved jeg ikke. Jeg tror så, jeg taber. Jeg Nu er det tror, mig, jeg der vinder. Okay. Dem, der laver bedst, det bliver sindssygt nemt. Dem, der laver bedst værmøller. Nej, dem, der kan lave saltoer. Ej, Nej, dem, der kan godt det her. Ved I, hvad det er? Det er ryg. Okay, Kom, nu den. er det min tur. Den, der gør det bedst. Okay, du gjorde det godt. Ej. Jeg sagde, du gjorde det godt. Yeah! Du landede altså på numsen. Yes! Det er mig lige ved at komme rent. Okay, må jeg bestemme, hvad Right. det er? Okay. Så Villa fik point nu. Ja, okay. Nu skal Villa fik bare point. Nu Så skal jeg vi siger 2-1. Okay. Nu Nu skal vi altså... Nu, hvor jeg ikke
det er dit rum. Ja, du skal gå lige ved mig. Stop. Okay. Stop nu. Sådan her. Okay, og nej, den du går op, det her allermest. Ej, ikke sådan. Jeg kan kun knæ. Okay, vi siger bare, I får begge to. Det står 2-2-1. Så nu er det dig, der skal bestemme, Villa. Vi skal have det. Okay, Og man skal lande på numsen. Og på knæene. Sådan her. Ej. okay, nu er det mig, Villa, der konkurrerer, fordi vi gør det altid til mig. Ej. Der. Okay. Okay, så skal de have. Okay, nej. Jeg synes faktisk, Villa gjorde det bedst. Hun vandt. Vi to vandt. Prøv at tænke på, at jeg vandt. Nej, nu skal jeg spise det. Nu skal jeg spise ketchup. Vi er to vandt. Så må vi få en af de ting. Swag. Vi skal spise ketchup. Jeg skal bare lige have ketchup. Og så skeen. Fuck, det bliver ulækkert. Det bliver ulækkert, det her. Jeg tager det. Nej, jeg gør det. Det er fordi, du kan være det forkert. Hent lige noget papir. Jeg henter. Okay. Nu er vi ikke. Det er Vi nok. ses i den næste video. Nej, det er nok det her. Vi ses i næste video. Nej, det gør vi ikke, fordi jeg skal lige have noget ketchup. Jeg tager det bare op sådan her. Okay, 3, 2, 1. Fucking. Det var det klart, jeg ikke Fuck, det smager dårligt. Okay. Fuck, det smager dårligt. Du skal tjekke min kanal ud. Her er Cold Mingus. Au! Du kan se noget ketchup. Klart. Og jeg fandt min iPad. Vent lige hurtigt. Jeg skal bare lige skylde. Hvad kan jeg hente til? Og for pokker. Ej, jeg rører ikke det ketchup der. Tag lige noget mere papir. Nej, vi er... Hvad? Okay, ud af kameraet. Ja, I skal ikke rigtig... Ej, Livia. Hvad er han gjort? Hun havde med de der jord. Okay. Det er Ej, filmer vi lige nu?